det var vi. Ærlighed var en dyd for os. Til evig tid. Til evig tid. Ja, ja. Blodbrødre blev vi. Lovede hinanden. Det var en troskab. Nå ja. Til evig tid. Domine Sanctus. Til evig tid. Ja, ja. Sanctus. Klokken slår og slår, tiden går og går, og klokken slår og slår. Voksne det blev vi, glemte de ting, vi lovede. Måske en dag, måske en dag. Hvad mens og kaffe? Ja, ja. Og en lille en. Hvad vil vi huske? Løfterne som og sammen band. Måske en dag. Måske en dag. Ja, ja. Tik, tik. Tik, tik. Klokken slår og slår. Tiden går og går. Vi levede i går.